God mandag, god ny uge. Solen skinner, så tænk på lige at lave noget video mere med angående det, jeg kigger på mine ting. Men nu er jeg blevet træt, fordi jeg lige lavede 3 videoer med min gamle kamera her. Det her videokamera er helt defekt nu. Det er sådan, den er poppet ud i bunden, og så kan ikke tændes. Den anden er pocket nummer 2. Den er defekt i videohovedet. Mit originale Democo TV på start på det her Olympus SZ virker fint. Jeg fandt den originale manual her til det her kamera. Det er så æsken, jeg brugte til en gang, det er elastikken til kassen her. Det ligger og oplader her. Så jeg vil lige blade det op, og så når den slukket, gem væk. Så og jeg fandt den der fandt jeg hernede, den der bunke papir. Jeg har ikke noget, og jeg har ikke fattet meget af det, der skal smides ud. Så man fik skrevet mig op til bolig i Rødby. Så, men der er så også 3-4 års mænd til den. Jeg har så også en gammel mor, der er snart 80. Så jeg har hverken bil eller kørekort, så jeg kan altså ikke bare sådan lige flytte til Rødby. 200 km væk eller sådan. Jeg har ikke noget bil at køre kort. Det koster måske 20.000 kroner eller en kørt bil. Over 10.000 kroner at køre derned. Og det er jo så sådan nogle værdiløse ting. Skal jeg bruge 15.000 kroner på at flytte alle mine værdiløse ting og tøj og sådan noget. Som jeg har sagt, jeg har altså også en mor på snart 80 år. Jeg har ikke været inde i København nærmest 7 år. Så hvis jeg ikke flytter op, hvis jeg flytter 150 km væk, jamen, så kommer jeg måske aldrig tilbage til København. Sådan er mit liv er nu. Og min mor er snart 80, så hun kører nok ikke lige bare til Rødby for at mødes med mig og sådan noget. Så jeg har skrevet mig op der, der er sådan en god billig toværelses. Sådan en lille billig toværelses. Til lidt under 3.000 kroner nu, det er jo helt vildt billigt, jo. Nej, det jeg tænkte på, hvis jeg nu boede i Rødby, så er det jo tæt på Tyskland, så kommer der jo en bro med tog, så kunne jeg jo køre over der selv. Bilen kan også køre over med tog og sådan noget. Men jeg bor tættere på Tyskland ved at flytte til Sønderjylland, så men det er altså langt væk. Sønderborg, Sønderjylland. De kan ikke dernede, de kan ikke lide folk, der kommer fra Sjælland og fra København. At jyder kan ikke lide folk fra København og Sjælland. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle flytte ned til Sønderjylland. Hvor der er ikke nogen mennesker, der kan lide en. Men altså, jeg kender ikke nogen her i København. Jeg kender ikke nogen Sønder, så det er jo lige meget, hvor jeg sådan bor, ja. Jeg har ikke nogen venner og familie her ved København. Bortset fra min gamle mor og så. Så jeg kan også bare flytte til Sønderjylland. Jeg behøver ikke at snakke med folk. Jeg kan ikke lide folk her fra København og sådan. Det er fint nok. Det må vi så bare lade være med at gøre. Men det er så nemmere for mig at bo i på Lolland. For jeg tror ikke, de har sådan et had mod folk fra København ned på Lolland. Hvis man flytter ned til Lolland, Nakskov eller Rødby og siger, man er fra København af, så bliver man ikke mødt af afvisning og had og sådan noget, som man gør nogle steder i Jylland måske. Hvis man tager på værtshus og de hører, man kan høre, man er fra København og sådan. Så det skal man altså lige være klar over, hvis man flytter til Jylland. Altså man er københavner og snakker, så man ikke rigtig folk ser skævt ting. Gider ikke at snakke med en, og man bliver ikke inviteret hjem på kaffe og sådan. Så folk gider ikke, og man er sådan en outsider. Så det skal man altså lige tænke på, hvis man har tænkt sig at flytte til Jylland, og man gider det. Så derfor så tror jeg at også, hvis jeg skulle købe et gammelt billigt hus, så bedre jeg køber et hus nede på Lolland. Et gammelt billigt hus, det er 300.000 eller sådan. Inde oppe i Nordjylland eller noget andet.
hvor folk ikke lige her, folk kan ikke lide folk fra København og Sjælland og sådan. Så jeg kan ikke rigtig komme videre. Jeg fik købt de der plastikkasser på min kaskredit. Det gjorde jeg så. Så mit tøj bliver sådan godt beholdt. Jeg har for meget tøj og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal ud af. Jeg kan selvfølgelig smide alle mine 3X-large t-shirt. Jeg kunne smide dem ud. Jeg kunne smide alle mine fine skjorter. Jeg kunne smide ud. Og jeg har sådan noget large tøj, jeg ikke kan passe. Det er dernede med sko. Men altså, hvad får jeg ud af det? Hvad får jeg ud af det? Fordi jeg har altså 30 kasser. Andre ting, så skulle jeg ellers smide 3 kasser. Noget af det ud her. Jeg vil have opladet den her, så jeg kan ikke tænde lampen her. Nej, så skulle jeg ellers smide 3 kasser. Sådan nogle ting ud. 3-4 kasser ting ud. Så, men det har taget mig 2 år. Har taget mig 2 år at pakke mine ting ned. Så jeg begynder altså ikke at pakke dem ud nu igen. Det har taget mig 2 år at pakke alle de mange ting ned. Jeg kom til at tænke på det der tørstativ. Kan selvfølgelig stå herinde også. Jeg har klappet sådan en stol sammen. Jeg bruger den lige til at lægge mit tøj på. Så det er tørstativ. Kan du lægge derinde oven i den der bunk. Det har jeg bundet sammen nu. Så jeg må lige stille det her. Åndssvagt videokamera kan gå og gøre alt omkring min hånd. Så det må lige ligge her på den måde. Det der tørstativ står i vejen alle steder, altid. Og så ligge. Kan du også bare ligge ovenpå? Du må bare ligge ovenpå. Så den ligger bare her nu. Så den kan også bare ligge. Jeg får gerne ligge ovenpå der. Så skal jeg af med nogle flere ting, fordi jeg kan ikke have 30 papkasser ting. Jo, det kan jeg godt, men det er mega besværligt for mig at flytte. Så må jeg kunne se, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Der er 7, de 3, de tomme her. Dem har jeg reserveret til. Se, det er 27, så altså, vi burde kunne lade sig gøre, jeg kommer af med 7 kasser ting. Men altså, det er mange ting også, hvad skal jeg af med? Så jeg har jo kigget det igennem, så må jeg jo kigge det igennem igen på et tidspunkt, men jeg er så stadig ved at pakke mine ting ned. Så jeg tænkte på en dag, nu at tage de ting, der er køkkenting. Fordi de der, de står ikke så godt der på de her rulle her, de kan faktisk godt vælte. Så faktisk alle de der kasser skal af og stå på gulvet her. Og så de der rulle her, halløj her. De her skal også af og stå på gulvet. Og de der rulle, nogen der står der, kunne komme ind under mit tøj. Så vi skal have fundet alt, hvad der er køkkenting, sådan noget skal lige tages fra. Og alle kasser med sådan køkkenting skal lige tages fra. Jeg skal ikke have 10 kasser køkkenting og sådan. Jeg har ikke rigtig, jeg har ikke overskud til det her nu og tage sted. Jeg har smidt over halvdelen af mine ting ud, ja. Så jeg har ikke overskud nu til at åbne 30, alle 30. Jeg har lige brugt 2 år på at pakke det ned nu. Så jeg begynder altså ikke at åbne alle de der super 20 kasser nu.
begynder jeg at åbne de der 25 kasser. Så, men altså, skal med nogle flere ting, men hvilke ting skal være med og sådan noget? Det er jo det, og de her skal også pakkes ned. Så, men altså, jeg kunne starte med at kigge på min køkkenting. Jeg har en masse rustfri stålting og ting og sager sådan noget. Som sagt, jeg har ikke overskud til det endnu, fordi det er simpelthen for uoverskueligt for mig. Jeg er jo stadig ved at pakke ned. Så vi kunne pakke... Jeg ved ikke, om de kan være her, ikke? Så, men vi kan også tage en pause.